sorte Halifax-maskiner hoppede over klitterne ved Sønderby. Som paukeslag fra BBC, som træk fugle, der jo forbi. Lavet ind over Jylland, med kursen sønden om Hobro. Og snart stod faldskærme som hvide blomster mod den natblå ro. I køkkenet på kronen gik al sin vante gang. Gudrun bagte æggekage, mens hun stod og sang. Men fra den 12. marts i 43 var der ikke mere ro på Hvidsten Kro. For der kom Dr. Torup og en fremmed ind i kronens skænkestue. Og sagde Marius Fil, hvis du vil, at du ham viskebro. Der er containere med våben på markerne ved Alstrup Gård. Og de skal bringes ind til Randers, før tyskerne fornemmer, hvad der foregår. Jeg skal lige spørge Gudrun, hvad var Marius fik sagt. Så var Hvidsten-gruppen dannet, og London fik kontakt. Og det gik godt et år, og så tog sorgen var i bo på Hvidsten Kro. Snart så var de 14, og i familien Fil tog alle fat. Og var der hilsen til Elias over BBC, så var der bid i nat. I 1943 var danskerne begyndt at vågne, og sabotøret skulle bevæbnes, så det var Hvidsten Gruppens job. De lyste op mod himlen, tre hvide og en rød. En enkelt uopmærksomhed kunne være den visse død. Og efter nattens arbejde var der en mælmad eller to på Hvidsten Kro. Store sorte fugle over Jylland, sønden om Hobro. Faldskærme på himlen, hvide blomster mod den natblå ro. Der lå tyskere i Randers, der lå tyskere ved Mariafjord. De vidste, der var noget galt, men tør at grave slet og alle spor. De nåede ud til kronen, og flyene var væk. På loftet lå en faldskærmsmand, rystede af skræk. Han knugede sin giftampul og klyngede sig til en spinkel tro på Hvidsten Kro. Faldskærmsmanden, han var frivillig, han var lydløs, han var ro. Han kunne sprænge broer, så da Wehrmachts togtransporter gik i stå. Men han betalte af Gestapo hos en kvinde, som han faldt for og fik lov. Men giftampullen fik han ikke, for de tog ham, mens han sov. SS sorte bødler satte tomme skruer på, og Marius var røbet, før testiklerne blev blå. Ja, klokken var slået, da Bornholmen slog to på Hvidsten Kro. En morgen midt i marts blev kronen forvandlet til et håb. Der var støvletramp i gården, motorstøj og tysk kommandoro. Gudrun stod i køkkenet, det bankede på den lave dør. Heil Hitler, hente hoch, og Gudrun viskede, åh Gud, nej, nu er det lige før. Men Marius, han grøntede, den gamle fatalist. Det går jo nok, og Gudrun, lad nu være, vær så trist. Men hun gøs, for der var en hæslig lyd af en stikker, der lå over Hvidsten Kro. Så førtes alle 14 ind til Aarhus og så til Horserød. Og Niels Fil sagde til sin far, jeg tror det bliver vores død. Hvidsten Gruppen sad som gidsler i en gammel rød barak. For nazisterne skulle have nogen at skyde for at holde folk i skak. På Dagmarhus i København, der blev krigsretten sat. Og 8 af dem dømtes til at dø den næste nat. Men man hørte ingen gråd, nej, de tog det med en iskold ro. Dem fra Hvidsten Kro. Og da Marius forlod sin celle, favnede han en tysk soldat. Og tilgav ham og sagde, du skal vide at det er ikke jer almindelige tyskere, som vi har kæmpet mod. Næh,
Det er onde, der har magten over jer og os og tyskeren forstået. I Røvangen til sidst, hvor de tavse pæle står, de otte af dem sang altid fredag, når du går. Solen steg, ordren lød, og så faldt de to og to. Dem fra Hvidsten Kro. I sommeren 45 kom de alle hjem og fik den sidste ro. I en fælles grav ved landevejen 100 meter nord for Kron. Og kører du forbi en dag, så tøv en gænde, før du videre tager. For det er ikke længe siden, når de gav det dyrebarste, vi har. Dengang jeg var lille, var jeg der med min far. Og der stod guderen stadigvæk og gjorde ikke kagen klar. Sådan en vinteraften i den dybe, stille, natblå ro. På Hvidsten Kro.